Hvad er forskellen på Astrid Krag og en luder? I skulle få jer en kæreste til at udfylde jeres hul. Svar. Normalt er det luderen, der tager den i røven. I Astrid Krags tilfælde tager hun hele befolkningen i røven og stjæler deres penge for det. Klamme, landsforræderiske so. Du er så grim, at man får ondt i øjnene. Man burde strafknippe dig. Binde dig fast til en pæl og tvinge dig til at lære om forskellen på manden og kvinden på den hårde måde. Der er selvfølgelig mange, der viser en sympati, men der er jo også rigtig mange, der misbruger det. Og det ved jeg godt, og derfor så er jeg også forberedt på det. Men altså, der er jo folk, der har skrevet ondt både om at jeg havde svært ved at få børn, og det bliver jeg ked af. Jeg kan ikke, jeg ved godt, det er min egen skyld, fordi jeg selv har været åben om det. Eller som gør grin med, at jeg havde et barn, der døde. Og det er bare anderledes. Du er den mest hjernevaskede lille psykose af en Illuminati-sekt, jeg længe har hørt om. Du er årsagen til verdens elendighed. Når Danmark ligger i bål og brand, så fatter du, hvad jeg mener, din fucking skøge. Dø af kræft. Har læst om din situation i dag, og den slags kaldes karma. Ej, det er altså virkelig svært for mig.